Hey, and welcome to DanishTube Castle. This is a brand new season, a brand new episode, and today I'm going to speak with Brooke. You probably know her by now, right? We're going to talk about learning throughout life. If you want to be a guest on the podcast, you know where I am. Please get in touch. I'm waiting to hear from you. Also, if you like this podcast, please leave me a review on Google, Apple Podcast, or wherever it is you are listening. That would mean a lot to me, and it will help other people find this awesome podcast. Enjoy the episode. DanishTube. Hey alle sammen, velkommen tilbage til DanishTube Castle. Mit navn er Liam, og i dag skal vi skyde den nye sæson i gang, og det er sådan blevet lidt af en ritual som sådan. Jeg tror, hun var med måske sidste gang. Brooke, du skal hjælpe mig med at gøre det, ikke også? Hey Liam, tak for en invitation. So tak, selvfølgelig. I was just saying that it's kind of becoming a ritual with you on the podcast. We're gonna start the new season, og det bliver så episode nummer 41. Episode 41 today. Så vi er kommet langt, fordi du var med på episode nummer 2, mener jeg. Ikke også? Ja, det var lang siden. Jeg tror måske en anden 20 something eller 30 something. Yeah. Vi snakkede om forældre, at blive forældre. Det er jo en hyggelig lille tradition nu. Jeg er meget spændt på at være tilbage, så mange tak. Det er jeg glad for at høre. Og det er også lidt spændende, fordi dem, som lytter med, de kan også sådan lidt være med på din sprogrejse. Ja, no pressure. Jeg håber, at jeg har levet fremskridt. Yes. Så vi skal se. I'm sure you have made progress. Actually, I know you have made progress. And everyone listening, if you heard Brooke in the second episode and in the 20-something episode, you can maybe start to learn a bit more about Brooke's language journey. Hvilket går meget godt, synes jeg. Synes du ikke? Mange tak. Også mig. Ja, det er meget sjovt. Jeg elsker det. Det er godt. Så i dag skal det hedde, at lære gennem livet. To learn throughout life. Men vi skal jo starte med nogle shoutouts. Jeg har kun taget en med, og det er a shoutout to Samantha Darcy, who wrote to me, I think via email, fordi hun connected meget med min historie. She connected a lot with my story about how I learned Danish and whatever. She wrote to me, first og fremmest, elsker jeg din podcast. First and most importantly, I love your podcast. Jeg har selv lært dansk på grund af min kærlighed til et band, Nephew. Brooke, kender du Nephew? Ja, jeg har hørt et par sange, men jeg kan ikke huske navnene nu. Men ja, det kan jeg godt lide. Så det er fordi, jeg tror ikke, vi har snakket om dem før, faktisk. Ja. No, men Samantha Darcy, she fell in love with Danish because of the Danish band Nephew. So go and check them out if you didn't hear them. Really funny band, and they kind of mix a lot of Danish and English. So the songs are a bit unique, you might say. Brooke, give a shout out to anyone out there who might be listening to you. Who listens to me? Well, no one in my real life listens to me because nobody speaks Danish. Men jeg skal give en lille shout-out til Thor og Harriet, og vi skal sige, hvis de lytter til podcasten, og hvis de siger noget til os. Sådan. Okay? Thor and that's it. What's the podcast? Så jeg skal sige, Thor, du er næsten på podcast. Du bliver den næste. Så, ja. Thor, you need to be the next one on the podcast. Don't be shy. Nå, men at lære gennem livet. Selvfølgelig lærer vi gennem livet, men det gør vi lige fra starten. Så en babys hjerne for eksempel udvikler sig hele tiden. Lugtesansen, høresansen, følesansen og så videre. Det er alle sammen noget, en baby skal lære at bearbejde og forstå.
So of course we learn throughout our lives. We do it from the start. Like a baby's brain is developing all the time. The sense of smell and hear and touch, these all have to be like processed and understood by a baby. Og så lærer vi at bruge vores øjne, vores hænder, vores ben. Vi lærer morgens sprog. Det er uendeligt. Ikke også? Det er uendeligt. Men så kunne vi måske tænke på andre ting, et barn skal lære i de første, lad os sige, 5-10 år af deres liv, eller sit liv. So we could think about what other things, I named a few things, but what other things, Brooke, might you think a child learns de første 5-10 år af sit liv? Hvad tænker du? Man lærer at stole på andre. Og man lærer, hvem er sikker, måske, og hvad er sikker. Yes. Man lærer, hvordan verden virker eller fungerer. Sådan. Og man lærer at forstå at få det, vi ønsker, og hvordan man skal få det, måske. Hvis det giver mening. Like, hvad kan jeg gøre for at få det stykke chokolade, som jeg vil have? Skal jeg græde lidt? Skal jeg skrige? Ja, det er helt med på. Det tænker jeg selvfølgelig på min egen søn. Ja, man lærer, hvordan man skal blive med andre. Hvordan kan man sige det? At scare? That's not the right word. How do you say like I have an argument? Jeg kan ikke huske. Skænderi. At skændes. At komme igennem. Skænderier. Ja, komme igennem skænderier. Ja, og konflikten måske. Konflikter. Yeah. Yeah. How to get through arguments and conflicts. So the first one you said was really nice. At stole på andre. To trust other people. Hvad der er sikkert. Og hvem? Og hvem? Ja, måske bare sikkerhed generelt. Det er noget, man skal lære. Hvordan verden fungerer. How the world works. How to be with other people. Jeg tænker altid på ting som empati, sympati, medfølelse. Selvfølgelig. Empathy, sympathy and compassion. At være social. Du sagde to be with others, så jeg tænker at være social. Jeg ved ikke, hvad ældre det sker på, men ja, man starter måske at fokusere på dig selv, og der kommer et tidspunkt, når man begyndte at tænke på andre, og hvordan det føler, og hvordan vi påvirker dem på positive eller negative måder. Ja, fordi nu hvor jeg tænker på Viggo, han er kun 3, han fylder 4 om lidt. Og jeg tror ikke rigtigt, han er nået det tidspunkt, hvor han tænker meget på andre, og hvad de vil have, og hvordan de har det. For eksempel, hvordan jeg har det, hvis han ser noget, som måske ikke er så sødt. For eksempel, a 3-4-year-old maybe is not thinking so much about what other people are thinking, that compassion, medfølelse. Maybe in another year's time, maybe. Når han fylder 5 måske, er han lidt visere, lidt wiser. Men det kommer, fordi hvis du græder, jeg er sikker på, at han vil komme ved siden af dig og sige, hvad sker der, far? Så ja, det er nuanceret. Is that the right word? Nuanced, yeah, selvfølgelig. Yeah. I guess if you're crying, the child, even at 3 years old, can see they know something's wrong. Og Viggo faktisk, han undskylder nogle gange for de ting, han laver. Og det lærer han måske af mig, fordi jeg fucker op hele tiden. Så jeg skal hele tiden sige til Viggo, hey Viggo, undskyld, fordi jeg gjorde det. Det skulle jeg ikke have gjort. Ikke? Jeg prøver at blive bedre, og bla bla bla. Og det har han selv begyndt på at gøre, faktisk. Det er meget godt. Ja, jeg synes det er meget
det er flot. It's really nice because sometimes he says to me like, sorry because I did this, or I'm sorry because I kept saying this, and that surprises me faktisk. Jeg bliver meget overrasket over det. Ja. Hvordan en 3-årig dreng kan sige undskyld på den måde. Det er meget selvbevidst. Fordi vi har meget svært med at sige undskyld som voksne, tænker jeg. Jeg kan vi. nogle mennesker, som aldrig vil sige undskyld for noget som helst. Så Det er for meget at gøre om ego, da man er voksne. ja, vi er meget egoistiske. So but I think I'm not, but completely am. No comment. No, that was your perfect opportunity to stroke my ego, and you did not do it. Jeg lærer igennem livet. Ja, du kender mig. Det er problemet nu. Okay, so vi har nævnt en masse ting. We've named a lot of stuff, such as all the senses that we learn using our hands and feet, learning our mother's language. What else was it? Trusting others, being with others, being secure, empathy, sympathy, compassion. My question is, hvordan lærer et barn disse ting? Eller, det er måske vores spørgsmål, fordi det var faktisk meningen, at vi skulle snakke lidt om det sammen. Det skal være mig, der bare stiller spørgsmål. Det vi kan tænke på, det er, hvordan lærer et barn disse ting? Da man er unge, man lærer igennem lege og udforskning. Games and exploration. Ja. Ja. Før man går i skolen. Jeg ved ikke, hvis det er i skole eller i skolen, men i skole, før man går i skole. Før man går i skole, ja. Det er alt om at lege. Ja, at tage chancer. Ja. Nu tænker jeg på, at vi har lidt af en sjov ting herhjemme, hvor vi siger, at Viggo og hvem det nu er, they make disasters. Like, disaster master is our expression. You're disaster master. As soon as you knock something over, man vil sige nok katastrofe på dansk, men disaster master. For eksempel hvis man smadrer en tallerken. Så som du siger, ved at udforske verden, ved at prøve nye ting, så lærer et barn, at hvis jeg taber den her tallerken, så smelter det. Det er sjovt at tænke, at de måske ikke, de nok ikke vidste det i forvejen. Ikke som 3-årige. Fordi for os er det bare åbenlyst, at du skulle ikke tage det. Og så spørger barnet, hvorfor? Jamen, gør det, og så finder du ud af det. Meget interessant. Det er det. Jeg tænker også, at de lærer af os, selvfølgelig. De lærer af deres forældre. På en naturlig, for eksempel i forhold til sprog. De lærer et sprog af deres forældre og andre, men primært deres forældre. På en naturlig og næsten passiv måde. Synes du ikke? Ja, så vi skal bare gøre vores bedste. Fordi det er altid i gang med at blive sådan en svampe om hvad vi siger og gør. Ja. Så, ja. Det kan også være farligt. ja, det kan jeg. Det kan det. Ja. Det kan det. Det kan det. Can be dangerous. Jeg ved, at jeg nogle gange gør nogle ting, som jeg ikke vil have, at Viggo ser. For eksempel, det kan være, at jeg sparker til noget, når jeg er lidt ophidset eller lidt vred. Så tænker jeg bagefter, at det var ikke så cool. Det skal jeg ikke gøre. Ja, vi har snakket om det før. Bandeord. Fordi jeg hører mine sønner bruge sommetider bandeord, mens de leger.
eller spiller. Og sommetider siger jeg noget til dem, fordi det er alt for meget, og man skal bruge dem med tungt, som en, oh goodness, like a punctuation, an exclamation. Et udråb hedder det. Kan du gentage? Udråb would be an exclamation. Okay. Man kan ikke bare regne dem gennem samtalen. Og sommetider jeg bare lader være med det, og det er bare børn, og det er ikke et problem, hvis de bruger dem ikke i skolen, eller med venner. Ja. Altså, hvis man ser noget som Breaking Bad, for eksempel, hvilket er noget, jeg ser igen nu, så kan man godt, man kan sagtens bruge bandeord hver andet ord, hvis man har lyst. Men det betyder ikke, at det er det bedste at gøre. Især som barn. So your kids, when they're playing, they're sometimes using swear words, and you have to step in and say, okay, that's enough. You're overusing it out of context. That's sometimes the problem. Viggo, han har lært et ord, som på spansk hedder tonto, tror jeg, hvis jeg husker rigtigt. Jeg tror, det betyder, du er måske fjols, vil man sige på dansk. Which is just a bit like saying stupid or idiot, something like that. And again, in the right context, it can be a bit funny, you know, if you say to your friend, "Oh, you idiot," or "You're stupid," or something. But Viggo is using it in sometimes bad context where he gets angry, and then he'll say tonto. Ja, så skal man sige til ham, hey Viggo, det er ikke så sødt at sige det på den måde. Og så siger han, nej, jeg joker bare. Nej, det joker ikke. Du siger det rigtigt. Det er dit arbejde som far, at undervise ham, hvordan man skal bruge bandeord rigtigt. Yeah. Yes. Så det giver mening. Okay, lektion nummer 1. Bandeord. Fuck, piss, shit. Det skal bruges på den her måde. Ja, det skal være episode nummer 42 i podcasten. Yes. Bandeord. Det er en god idé. Hvordan man skal bruge det. Episode 42 should be swear words. Har vi ikke haft et episode om bandeord? Det er utroligt, hvis vi ikke har. Ja, jeg vil være med. Du skal have en masse mennesker sammen. Yeah, altså. Go heal them up. To you guys listening, if you want to go on the podcast and swear a lot, write to me. And next week we can do that. We'll just get together and just vent. I can't remember if we talked about swear words on the podcast. I'm going to check because it seems like something I would have done by now. Du har en YouTube-video. Jeg tror. Det? Okay. Yeah. Men jeg altid tænker om den, oh my gosh, Offspring-sang. Kender du den? Hvilken sang? Jeg kan ikke huske navnet, men han siger, you know, you stupid dumb shit, goddamn motherfucker. You know this, right? Just skal not include that in the podcast, but probably not play it at home as well. Okay, så børn, det vil sige, at de lærer meget af os og af deres forældre. Forhåbentlig nogle gode ting også, ikke bare bandeord. For eksempel spise og svømme og cykle, men også nogle dybe ting, ligesom moral og anstændighed. Like, I don't know. How to be proper and appropriate. Og hjælpe andre. Yeah. Decency, I guess. Jeg tænker også, de lærer så meget bare ved at være social. Enten i børnehaven, skolen, eller bare ved at lege med andre børn, ligesom dine søn, de gør, de lærer nok af hinanden. Selvfølgelig. Men det er ikke alle børn, der går i skole. Jeg kender en familie, som undskoler, som de kalder det. Kender du det? Har du hørt om det? Ja,
Jeg har hørt om det. Jeg synes, det kunne være meget svært for nogle familier at gøre det, men det virker for andre meget godt. Ja. Altså det virker for dem, og jeg vil sige, de lærer det, de har lyst til at lære. Det, jeg synes, det er meget mærkværdigt, at de gør det. Fordi jeg tænker, når et barn kommer ind i skolen, så kan det være, at de nu skal lære en masse. De skal lære om en masse forskellige emner, som de måske ikke interesserer sig for. Ja, jeg er enig. Det er, ja, min ældre søn, han siger Ældste. nu, I always get that wrong, min ældste søn, han siger nu, da han kommer hjem fra skolen, det var så kedeligt. Jeg keder mig meget. Men det er stadig vigtigt, jeg tror, at lære nogle ting, at alle skal lære for at blive en del af en samfund. Og jeg er sikker på, at de får dygtigheder, især sociale dygtigheder, at de vil ikke få, hvis de lærer hjemme med mig. Fordi vi har haft en lille prøve at gøre det under corona. Og det var ikke... Der var nogle fordele, at, som du sagde, at studere hvad som helst interesse for dig, men der er mange andre ting, at vi gik glip af, jeg synes. Så ja, der var en balance, og jeg får mest stole meget på vores offentlige skolesystem, kan man sige. System, ja. System. Skolesystem, ja. Okay, det er godt. So like for you, you feel like your sons, they get to feel like they're part of society, a big part of the society by going to school, and they get some social skills that they might otherwise not get. And luckily you are happy and believe in the school system you have in the US. Og det kommer an på, hvor man lærer, hvor man bor i USA eller en andre land, fordi alle de skolesystemer er meget forskellige. Men vores er rigtig godt, og jeg tror, det er vigtigt at have andre voksne, der underviser dine børn. Det kunne være en lærer, og det kunne være en coach, træning. Ja, coach, det kan man godt sige. En coach, eller en lærer for en instrument, eller et instrument, eller andre ting. Ja, bare at have andre rollemodeller i sit liv, det giver virkelig meget. Viggo, han er lige startet i taekwondo. Han tager nu til taekwondo 2 gange om ugen. Jeg synes også, det er mega godt for ham at have nogle andre rollemodeller. Han er faktisk meget heldig, fordi han har mig, min kæreste, han har sin mor og hendes kæreste. Han har mange personer i sit liv, som er sådan hans rollemodeller. Det er selvfølgelig meget godt. Det er meget godt, og jeg tænker på, hvorfor det er vigtigt at have andre at undervise et barn, og jeg tænker på, det er vigtigt at lære at tage
en kritik, kan man sige, like a criticism, eller kritik, det er rigtigt. et kritik fra en andre, og gå videre. Fordi det kommer an på barnet, men for min ældste, er det rigtigt? Ældste søn? Ældste. For min ældste søn. Er det virkelig hårdt for ham? Fordi jeg tror, han tager det meget personligt, og det er ligesom, det er en kritik af hans personlighed, og han som et menneske. Så det er meget vigtigt for mig at hjælpe ham at forstå, det er ikke om dig som person, som et menneske. Det er bare, at du lærer måske på et forskellige måde, eller på et forskellige, kan man sige, fart som andre. Så vi snakkede for nylig om at blive nysgerrig om et emne. Så da jeg var barn, jeg var meget ligheldig som ham. Hvad mener du? Similar. How do I say this? Altså, du var lige som ham? Ja, okay. Jeg var ligesom ham. Jeg skal lære for at blive rigtig, for at få det rigtige svar, og jeg vil altid have det ret. Så jeg prøver at snakke med ham om, at det er ikke om at få det rigtige svar. Det er om at lære. Så hvis du kan ændre dine tanker, og at sige til dig selv, jeg skal bare være nysgerrig om emnet, for at lære så meget som jeg kan, så det kommer. Men hvis du fokuserer på et svar, keder du dig, eller bliver du frustreret, og du føler som det er en kritik, hvis du er forkert om det. Men hvis du kan just blive nysgerrig og åben til emnet, I don't know if it's normal to take things like personally, because I really relate to that, because I've always been a person to take things personally, and mit karaktertræk, hvis nogen har en anden mening end det jeg har, i fortiden har jeg haft svært ved at acceptere det. Jeg vil tænke, når du siger det, fordi du tænker, jeg er en idiot, eller du siger det, fordi det ved jeg ikke, hvad det kunne være. Du synes ikke, jeg er god til at lave mad, for eksempel. Måske laver jeg mad, og nogen siger, du skal ikke gøre det på den måde, du skal prøve det her. Så vil jeg tænke automatisk, hvorfor siger du det? Synes du, jeg er det er dumt at være, altid at have den tankegang. Som du siger, du skal ændre din tankegang. So you need to think, change your thought, your outlook on things, and be open to take kritik. Criticism. Ja, præcis. Og det er rigtig svært for børn og voksne, begge to. Men jeg ønsker mig meget, at nogen har sagt til mig, tag det roligt. Det er okay, hvis du har det forkert svar. Og det er mere som om du forstår emnet. Og hvis du forstår det ikke, det er okay, vi skal lære mere og prøve på en anden måde. Eller jeg synes, jeg pressede mig selv for meget som barn. Og barnet, som barn. Og, som barn, præcis. Som barn. Og jeg ønsker mig meget, at min sønner vil ikke presse sig selv så meget. Fordi for det mest i skolen, og for det mest faktisk om livet, det gør ikke noget. Og det er lige meget.
Like, ingenting er så vigtig. Hvis du har det forkert svar, det er lige meget. Hvis du gør det dårligt på et prøve, eller et eksamen, kan man sige, eksamen, det må føle, som det er en stor konsekvens. Det er en stor konsekvens, men faktisk er der ikke så mange konsekvenser, og det er lige meget. Yeah. It's hard for both adults and kids, but you always have to try another way. You talked about like pressuring yourself when you were younger and not wanting it for your own kids, and trying to learn that it doesn't matter, that sometimes det er okay at være forkert på den. It's okay to be wrong, at tage fejl, at dumpe, even to fail like an exam or something. It's completely cliche, and I think it comes up on the podcast all the time, this thing of making mistakes and fucking up. Men ja, at dumpe, det er svært, fordi i vores kultur, så er det, ja, man ser det tit i de amerikanske film, ikke? Når nogen dumper i skole, eller når de ikke kommer ind på universitetet og den slags ting. Der er så meget pres på børn, teenager, synes jeg. Altså, det er selvfølgelig Hollywood, og noget man ser i fjernsyn, så jeg ved ikke rigtigt, hvordan det er i virkeligheden, men det er i hvert fald det forbillede, som man får i fjernsynet. Så, jeg tror, det tager meget tillid. Er det ord? Trust? Nej, confidence. Selvtillid. Selvtillid. Okay. Jeg tror, det tager meget selvtillid at blive ligeglad med at være forkert. Og det tager meget selvtillid at vide, hvad du ikke vil. Og give det mening. Yeah, to know what you don't know, have the confidence to accept that you don't know something. I think that's what Ja, præcis, fordi vi alle som mennesker vil ikke vise dum til andre, og vi er forkert deep down inside, og blive, I don't know, blive, what's a good word for this? Not bullied, but like, vi vil ikke være, have sjov level af os. Vi vil ikke blive til grin. Blive til grin, okay, så vi vil ikke blive til grin til andre, så vi er måske lidt bange for at blive forkert og tage fejl. Ja. Ja, det synes jeg. Vi bliver meget konkurrencedygtige. For eksempel, hvad vil jeg snakke om? Jeg tænker, det ved jeg ikke. Så skal jeg lige tænke mig om, jeg tabte tråden. Hvad var det, jeg vil sige? Vi er generelt som mennesker meget konkurrencedygtige. That's competitive. Og et eksempel er min søn Viggo. Jeg sagde, at han tager nu til taekwondo. Og jeg sagde efter hans anden lektion, Viggo, jeg kunne rigtig godt lide, hvordan du sparkede til noget. Jeg kan ikke huske, hvad det var præcist. Men han sagde, yeah, jeg slog dem. That is like, yes, I beat them. Like I was better than them. And it kind of put, like, I stopped for a second. And I thought, altså for Viggo, nu allerede handler det om at være den bedste. Han er i konkurrence med de andre. Jeg sagde ikke noget til ham på det tidspunkt, fordi jeg skulle lige bearbejde det, han sagde, og tænke lidt på det. Men på et tidspunkt, så skal jeg nok sige noget til ham, og prøve at forklare, at det ikke handler om at være den bedste i klassen. Men det er meget svært, fordi jeg er også konkurrencedygtig meget. Når jeg tager til karate eller kung fu, jeg vil være den hurtigste. Jeg vil være den første. Jeg tror, det var noget Dwayne Johnson altid sagde. Det var, at
han er altid den, som arbejder hårdest i fitnesscenteret for eksempel. Og sådan en tilgang har jeg altid haft. Jeg skal svede mest. Forstår du? Yeah. I need to be the sweatiest. When I'm in the gym, I need to be the one that's like non-stop working hard. I don't want to be one of these people sitting on the machine looking at the phone. Like I'm in there to like bust my ass. And I'm going to be the one that's like that. And that's like this competitiveness in me. Men, så det giver ikke nogen mening, at jeg siger til Viggo, at det handler om at være den bedste, men jeg skal være den bedste. Så det er meget svært. Ja, nej, det er en balance. Det er vigtigt at fejre os, når vi har gjort det godt. Så det er vigtigt, men det handler også om at forstå, at der er en, der har tabt det, og at have, hvad siger du, empati. Så hvis der er en konkurrence, empati, okay, så hvis der er en konkurrence, og du vinder, Viggo vinder, så er det vigtigt at fejre han, og det er godt at føle sig godt, og ved godt, hvad du kan gøre, og hvor stærkt, eller klog, eller hvad som helst du er, men det handler også om at have empati, og forstå, at der er en andre person, der har ikke vendt, og måske at blive lidt humble, og ydmyg, og øve sig på dette slags I don't know, karaktertræk. Som altid kommer jeg tilbage til Bruce Lee, og det er fordi, at der er så mange gode eksempler med ham, og det er for eksempel, at han var fantastisk til det, han lavede, men han var meget ydmyg. For eksempel til sidst i en af hans film, når han kommer op og slås med Chuck Norris. Det er som at han ikke vil, altså han har meget, meget respekt for de andre, som han kæmper imod. Og i mange af hans film er det sådan, at det meste af filmen står han og siger, at nej, du skal ikke få mig til at kæmpe. Du skal ikke slås mod mig. Vi skal ikke slås. Nej. Han prøver altid at undgå det. Det er som om, at han siger, jeg vil ikke gøre dig ondt. Jeg vil ikke. Jeg har ikke lyst til det. Men så ender det selvfølgelig altid med, at han sparker røv. Jamen, det presser ham til det. Men det er den der ydmyghed, som han har, som man skal lære at Ja, så hvis man er det bedste til noget, eller hvis man arbejder hårdt og presser sig selv, man skal ikke blære sig om det, fordi dit arbejde taler, selv taler måske. Taler for sig selv, ja. For sig selv. You must not big yourself up, brag. Ja, men hvis du er rigtig godt til nogen, så du har ikke brug for at blære sig. Det er rigtigt. Jeg har hørt en gang for eksempel, at man lærer at forsvare sig selv, for at man ikke skal kæmpe. Eller man lærer at kæmpe, for at man ikke skal kæmpe. So you learn to fight, so you don't have to fight. So it's not that you learn to fight so you can go out in the street and pick a fight with somebody. Although there are stories of martial artists doing that. But the point is you do it so you don't have to. Which is the overall story of Bruce Lee's movies, where he's trying his best to not get involved, to not fight. He's like has this turmoil inside himself where like I don't want to hurt anyone. Well, jeg tror det er godt, hvis du presser sig selv at arbejde hårdt, fordi jeg føler det samme som det ting, at jeg elsker at lære som dansk eller musik, fordi man er mere fokuseret og dedikeret og konsekvent og målbevidst om
den slags ting. Mm-hmm. Yeah, Like you speaking Danglish. have. Sorry. What was the word you used? Consequent. You are. What's the word? Translate Consistent, from me. right? Consistent. That's the one. Yeah. Consistent, ja. Yes. Det Goal er, orientated. ja, målbevidst. Eller målrettet. Det er jeg dansk, Ja. og ja, det bygger. Det er ligesom en vane. A habit. Det er ligesom en vane for mig nu. Jeg er meget konsekvent hver dag om, hvad jeg gør for at lære, og det er en vane som at børste tænder nu. Jeg føler som jeg har glemt noget, hvis jeg har ikke øvet mig på dansk. Okay. Fordi som voksen kan det nogle gange føles som om, at vi standser lidt i forhold til vores læring. Vi sådan bliver færdige med skolen, universitetet, så får vi et job, hvor vi måske får som nogle nye færdigheder. Men så kan det være, at vi lidt slår os ned på en eller anden måde, fordi vi kommer ind i en rutine, og vores liv det kører bare sådan automatisk. As an adult, it's like you feel you stop a little bit, because maybe when you finish with school, you get a job and you learn some new skills, but then if you get into your routine and sort of, put down your roots a little bit, your life might just start to go automatically, and you're not in that state of nysgerrighed, måske, curiousness. Synes du så, at det er vigtigt at lære nye ting som voksen? DanishTube. Hey, and thanks for listening to this DanishTube podcast once again. Brooke and I, we continue our conversation talking about learning throughout life, and we also read a short article where we got the opportunity to learn something on the fly during the episode. So that was pretty cool, and we actually talked until we ran out of time, so there's a lot more conversation to listen to. So if you want to hear our continued conversation, go over to Patreon, where you can support my work, get access to exclusive episodes, Danish exercises, and a lot more, such as live streams and merchandise. It's pretty sweet, and I know you're gonna love it. Thanks, the links are in the description. Otherwise, leave a review, let me know what you thought of this episode, and get in touch if there's something that you want to hear more of. Otherwise, see you next week. Hi. DanishTube.